Jeg er diabetesforsker, jeg er klinisk forsker, det vil sige, at jeg arbejder som læge, og jeg arbejder som forsker, og jeg prøver at kombinere de to ting. Så jeg prøver at forstå sygdommen, jeg prøver at forstå, hvad er det, der adskiller det syge fra det raske, og hvordan kan vi ultimativt forhindre det her, eller i hvert fald begrænse skaden af det. Livsstilssygdom er i voldsom vækst. 350 millioner mennesker antager man i dag har type 2 sukkersyge, og forhåbentlig kan vores viden bruges til at forebygge den her vækst i sygdommen. Vi anvender nogle metoder, som meget baserer sig på, at vi får adgang til vores patienter og involverer dem i vores forskning. Og i internationalt perspektiv er det faktisk meget unikt. Så det, at forskningen foregår ude på et hospital, er en stor gevinst og noget, som man misunder os i udlandet, at vi kan gøre.